Jeg står her efter kampen mellem Rosendalsskolen og Astenskole med de to anførere. Det er Simon fra Rosendalsskolen, og det er Max fra Astenskole. En kamp, Simon, som vi var ud i straffespark, konkurrence for at finde afgørelse på. Hvad tænker vi lige nu? Jeg har lidt selvfølgelig som et spark i nødderne. Synes godt, vi kunne have gjort det bedre. Vi havde nogle chancer, vi skulle have scoret på, og et straffespark, der skulle have gået ind, men vi sparkede fra jorden. Ja. Og det blev så endestationen for jeres vedkommende i år. Ja, Max fra Astenskole. Hvad tænker du lige nu? Jeg tænker, at det var rigtig fedt at sparke straffespark. Det har jeg aldrig brugt for. Altså, sådan en situation, hvor jeg står sidst, og så skal tage det. Det var fedt. Og det var anføreren, der fik lov til at sparke det sidste spark ind. Ja. Hvad tænker du om kampen som sådan? Jeg synes, det var en hård kamp. Det var meget lange bolde. Det blev bare slået langt hver gang. Så var det meget, hvem der var mest fysisk. Tak til jer begge to for en god kamp, og til Max held og lykke fremover. Tak.